Best for Søjl. Sædskifte. Praktisk information. Hej, jeg hedder Saskia, og jeg arbejder i Delphi, et forsknings- og rådgivningsfirma inden for landbrug. For at opnå en god sund jord er et sundt sædskifte meget vigtigt. Hvordan man får det, og alt det, man opnår sammen med det, kan du se om i denne Best for Søjl video. Et godt sædskifte kan hjælpe med at beskytte mod afgrødeskader skader fra skadedyr og sygdomme, og også forbedre og bevare jordens sundhed. Udover forebyggelse af skadedyr og sygdomme, spiller det også en vigtig rolle for jordens frugtbarhed og struktur. Et sædskifte er en planlagt rækkefølge for dyrkning af bestemte afgrøder i den samme mark. Den efterfølgende afgrøde tilhører en anden familie, hvorved det lægges pres på de jordborgne sygdomme og nematoder. Et sædskifte kan være meget enkelt, men jo mere altidigt, jo flere fordele kan der udnyttes under forudsætning af, at de specifikke afgrøder bruges i den rigtige rækkefølge og andel. For at designe et godt sædskifte er det vigtigt at forstå de bagvedliggende processer og følge de rigtige trin. Jordborgerne sygdomme og nematoder har brug for en modtagelig værtsplante for at overleve og opformeres. De kan opformeres i eller på den inficerede værtsplante. Efterhøst vil planterester og døde planter potentielt kunne indeholde store mængder patogener og nematoder. Ved nedbrydning af planterester og planter kan det blive bevaret i jorden og derved øge smittetrykket i jorden. Dette øger presset i den næste afgrøde indtil det punkt, hvor dyrkningen ikke længere er økonomisk rentabel. Denne cyklus kan afbrydes ved at dyrke en afgrøde, som ikke er værd og ikke er modtagelig for de sygdomme og nematoder, som er til stede i jorden. Denne handling udnytter naturlige faktorer, som f.eks. udsultning af patogenet eller antagonismer med nyttige mikroorganismer i jorden, hvilket betyder, at antallet af patogener og nematoder vil mindskes så meget, at potentielt modtagelige afgrøder igen kan dyrkes med succes i den samme jord. Et godt sædskifte forebygger, at skadedyr og sygdomme når et niveau, så de påvirker udbytte og kvalitet, og resulterer i økonomiske tab for landmanden. Det øger og bevarer jordens sundhed og hjælper således til at bevare rentabiliteten i afgrøden. I første række skal sædskiftet tilpasses de lokale forhold. Bortset fra afsætningsmuligheder og jordtype, så er det smittetrykket af sygdomme og forekomst af skadedyr, der bestemmer sædskifteplanen. Det er relativt let at bestemme niveauet af nematoder i jorden, og i mange lande tilbyder både private og offentlige laboratorier denne service. Derimod findes der kun få metoder til jordborgne patogener, f.eks. verticillium, og denne analyse er kun tilgængelig i et begrænset antal lande. Derfor er et sundt tidsskifte især vigtigt for at håndtere svampe svampesygdomme. Værtsdiversiteten for jordborgne sygdomme og nematoder skal tages i betragtning. Nogle sygdomme og nematoder har et ret smalt værtsspektrum, f.eks. kartoffelsyste nematoder, mens andre har et bredt værtsspektrum, f.eks. trigodorus SPP, fritlevende nematoder. Planlægningen af sædskiftet er meget afhængig af afgrøderne og hvilke sygdomme og nematoder, der allerede er til stede i marken. Her vil vi lave et sundt sædskifte med hjælp fra Best for Soil databasen. Vores eksempel er en mark på en sandjord i Nordeuropa. Det er en 8 rotation. Hovedafgrøderne er kartoffel, løg og gulerod. Typiske jordborende sygdomme og nematoder i disse afgrøder er Verticillium dalie, Sclerotinia sclerotium, fusarium, forma terrestris, alternaria radicina, fritlevende nematoder, nematoderne pratylencus penetrans og trichodorus spp. I dette sædskifte dyrkes der kartofler to gange, og de andre afgrøder er sukkerroer, kål og vintervede med ro som grøngødning. En generel regel for hyppigheden af en afgrøde er, at den ikke skal dyrkes mere end én gang i løbet af to eller flere år i træk. For mange afgrøder er der behov for længere afstand. I dette sædskifteeksempel er hovedafgrøden kartofler dyrket skiftevis i rækkefølge med tre andre afgrøder. Jordanalyser og observationer fra tidligere afgrøder viser, at følgende nematoder er til stede i marken. Nematoden Pratylenkus penetrans – og nematoden Trigodorus spp. Niveauet for nematoden Pratylencus penetrans er over skadetasklen. Derfor kigger vi i Best for Soil databasen for at se, hvilke ikke værtsplanter vi kan dyrke. Efter at have udfyldt vores foreslåede sædskifte, viser skemaet, hvilket niveau en nematode kan opformeres på i de valgte afgrøder og på hvilket niveau afgrøderne skades af nematoden. Som vi kan se her, så er trichodorus ikke altid skadelig, men opformeres på alle afgrøder. Derfor beslutter vi at bruge dækafgrøden Tagetes patula, da Tagetes frigiver et stof, som gør, at Pratylenkus dør, når de trænger ind i planterne. Vi ser, at en anden svaghed ved vores plan er rækkefølgen med vintervede og valget af ro, fordi Pratylenkus opformeres kraftigt på ro, men kun lidt på sukkerroer. Et bedre bud end ro er japansk kavre og sommerbyg. Så vi besluttede at udskifte sukkerroer med sommerbyg og udskifte ro med japansk kavre og tagetes som grøngidning. Dette er et eksempel på et forbedret sædskifte. I Best for Søjl – faktaarkene om sædskifte kan du finde flere eksempler på design af sædskifter, såsom et typisk landbrugssædskifte i Nordeuropa med vintervede, kartofler og vinterraps. Andre overvejelser forud for planlægning af sædskiftet vil nu kort blive diskuteret i denne video. Nogle afgrøder dyrkes efter hinanden for at komplementere hinandens behov. En bælgplante som grovfoderafgrøde som fixerer kvælstof, kan dyrkes før en afgrøde med et højt kvælstofbehov. En afgrøde med dybt rodnet, som f.eks. vorbyg, kan dyrkes efter afgrøder, såsom sukkerroer, for at forbedre jordstruktur og infiltration af vand. Afgrøder med dybt rodnet tilbagefører næringsstoffer, som var udvasket til dybere jordlag. I stedet for at lade jorden være bare efter høst af hovedafgrøden, kan du dyrke efterafgrøder efter alle afgrøder, som ikke høstes senere end 1. oktober. Vær opmærksom på, at du også for efterafgrøder skal overveje niveauerne af nematoder i relation til værtsplanter og ikke værtsplanter. Efterafgrøder forebygger udvaskning af næringsstoffer, efterlad planterester for at bevare niveauet af organisk stof, det beskytter jordoverfladen og giver føde til jordens økosystem. Efterafgrøder fremmer også dannelsen af stabile jordaggregater, som kan modstå erosion fra kraftig regn og blæst. Lær mere om efterafgrøder i Best for Soil videoerne om efterafgrøder og grøngødning. For at få mest muligt ud af dit sædskifte, bør du integrere det med andre anvendelser, såsom efterafgrøder, når det er muligt. Overvej i enhver situation, hvilke skadelige metoder og sygdomme du har eller forventer at få, og juster dit tidsskifte og valg af efterafgrøder eller grøngødningsarter for at reducere dem. Best for Soil-databasen kan bruges til at vælge den rigtige afgrøde i din situation for at opnå et sundt tidsskifte.